Godt, jamen velkommen tilbage her fra pausen. Jeg håber, I har nået at lige få strækket benene og få lidt kaffe i koppen eller te, eller hvad det nu er. Næste oplægsholder, det er Flemming Jensen fra det Kriminalpræventive Råd, som vil fortælle noget om unges online-kriminalitet. Inden han går på, så vil jeg lige sige, i forhold til chatfunktion og chatte spørgsmål ind, den ligger sådan nederst i skærmen, hvor man lige kan scrolle ned, og så kan man skrive spørgsmål ind der. Men jeg vil give ordet videre til Flemming Jensen fra det Kriminalpræventive Råd. Værsgo, Flemming. Tak. Jamen, goddag. Mit navn er Flemming Jensen, og jeg kommer fra det Kriminalpræventive Råd. Jeg vil holde et oplæg i dag om unges kriminelle adfærd på nettet. Der også er titlen på en rapport og en undersøgelse, vi fik udgivet i 2018. Og det vil i høj grad være resultater fra den her rapport, som mit oplæg i dag også vil tage sit udgangspunkt i. Til en start, når man ser på ungdomskriminaliteten i Danmark med de datakilder, vi typisk kigger på med, så kan vi jo se, at der over de seneste, i hvert fald 14 år, har været et massivt fald i ungdomskriminaliteten, hvilket er en positiv historie. Men de her typer af datakilder har kigget på den traditionelle kriminalitet, eller det man måske i den her sammenhæng også kunne kalde offline-kriminalitet, og ikke kriminaliteten online. Så vi havde en interesse i at blive klogere på, hvordan kan vi forstå den her kriminalitet online, hvor udbredt er den, og hvad er det for nogle typer. Så vi satte os for at få undersøgt det her nærmere, hvilket så resulterede i den her undersøgelse, som er udarbejdet af forskere fra Sociologisk Institut ved Københavns Universitet. Lige kort omkring den her undersøgelse. Undersøgelsen tager udgangspunkt i ungeprofilundersøgelsen fra 2016. Der er en undersøgelse, hvor 49.000 unge mellem 12 og 25 år indgår i undersøgelsen ved at have besvaret spørgeskema. De her unge har enten gået i folkeskolen eller været tilknyttet ungdomsuddannelser. Men på trods af, at det er en meget stor undersøgelse, så er den ikke nødvendigvis fuldt repræsentativ for hele den danske ungdom i det her aldersspænd. Og det skyldes, at det kan variere lidt fra kommune til kommune, hvor mange unge, der er blevet spurgt, og hvilke unge, der er blevet spurgt. Og så er det selvfølgelig en begrænsning, at de unge, som falder uden for uddannelse, ikke indgår i den del, der er med i rapporten her. Men igen, det er en stor undersøgelse, og der er spørgsmål omkring online kriminalitet, hvorfor det har været et godt udgangspunkt for at prøve at blive klogere på den her problemstilling. Herudover er der foretaget interviews med en række unge, særligt unge, der har begået forskellige typer online-kriminalitet, og forskerne har været ude og lave feltstudier på nogle af de her steder på internettet, hvor nogle af de her typer af kriminalitet foregår. Nok om baggrunden og videre til resultaterne. Hvis vi ser på, hvad er det så for en type af IT-kriminalitet, der bliver identificeret i den her rapport, og kan vi sige noget omkring omfanget? Den første type, det er det, vi kan kalde ulovlig billeddeling. Der kan vi se, at 5% af de unge har begået ulovlig billeddeling i 2016. I interviewen med de unge kan man se, at det er forskellige måder, hvorpå den her billeddeling synes at foregå på. Der er på den ene side det, man kan kalde en dagligdags billeddeling, som er dækker over situationer, hvor venner deler eller fremviser billeder for hinanden internt i en vennekreds. Og overfor det står en mere organiseret form for billeddeling, som er noget, der foregår på lukkede fora på nettet, hvor at det er ligesom formålet med de her lukkede fora, det er den her billeddeling. Så hvis man er et medlem af de her grupper, jamen, så vil man kunne gå ind og efterspørge billeder og få adgang til de her billeder, ved man for eksempel selv har nogle billeder, man kan dele med, eller man kan tilkøbe dem simpelthen med at bruge økonomi til at købe de her billeder. Forskerne lægger også mærke til, at i nogle af de her lukkede online fora, der forekommer der også det, de kalder doxing, som er, at man videregiver personlige oplysninger omkring nogle af de typisk piger, der er på de her billeder, for eksempel hvor de arbejder, går i skole eller lignende. En anden type af online kriminalitet, der bliver identificeret, det er det, man kan kalde hacking, cracking eller DDoS-angreb. Her kan vi også se, at det er 5% af de unge, der har begået det i 2016. Det dækker over sådan noget som at hacke hjemmesider, blogs, personlige kontier og forsøge på at fjerne hjemmesiders sårbarheder. I interview med de unge er det også tydeligt, at der er forskellige formål eller forskellige måder eller bevæggrunde for at begå det her hacking. På den ene side er der nogen, der er meget interesseret i datasikkerhed og hvor det handler om at få identificeret hjemmesiders sårbarheder og eventuelt datasikkerhedsmæssige problemer, eventuelt med henblik på at udbedre dem.
de forstår sig selv som sådan en mere godartet form for hacker. Overfor dem står der også nogen, der hacker, hvor det er nogle mere ondsindede hensigter, for eksempel at gøre skade eller hævne sig på nogen. Det kan være at lægge en hjemmeside ned, blogs ned eller lignende via DDoS-angreb, eller det kan være at hacke sig ind og stjæle for eksempel personlige oplysninger omkring brugernavne og passwords til streamingtjenester, der så eventuelt kan sælges videre efterfølgende. Hacking er jo det man også typisk kalder cybercrime, og der er antagelig forskellige typer af fora online, som sikkert også er svære at finde. Men forskerne ser også, at der på nogle steder på det mere mainstream medier eller net også findes sider, hvor der bliver diskuteret hacking. Det er blandt andet på det her globale diskussionsforum Reddit, hvor man kan se, at der findes tråde, hvor der bliver diskuteret og udvekslet erfaringer og viden omkring forskellige programmer og metoder, hvormed man kan hacke. Det er dog meget den her mere datasikkerhedsinteresserede del af hacking, men der synes også at forekomme eksempler på, at der blev diskuteret DDoS-angreb og lignende på de her mere mainstream sider. En tredje type af online kriminalitet, der bliver identificeret i undersøgelsen, er det, man kan kalde piratkopiering og ulovlig downloading. Her kan vi ikke rigtig sige noget omkring omfang, fordi det er alene i interview med de unge, at den her type af kriminalitet bliver identificeret. Men ifølge forskerne er der noget, der tyder på, at det er formentlig mere udbredt eller en typisk måde at begå online kriminalitet på. Det dækker over sådan noget som at ulovlig downloading af film, musik, spil og programmer, og det kan gøres relativt simpelt ved at installere for eksempel torrentprogrammer på ens computer, hvormed at man kan fremsøge og downloade de ting, man nu er interesseret i. Omfanget af det her varierer også blandt de unge, og meget tyder på, at der er unge, der gør det her i begrænset omfang, eller i ikke overdrevet omfang, med henblik på at kunne forbruge det selv, altså til eget forbrug. Men der er også eksempler på nogen, hvor at der er nogle tungere downloads, f.eks. dyre programmer, der downloades over flere dage, der så eventuelt kan sælges videre efterfølgende. En fjerde type af online kriminalitet, der bliver identificeret, er det vi kan kalde svindel online, og der kan vi se, at 1% af de unge har svindlet med online handel, 3% har svindlet med deres forældres betalingskort online, og 1% har svindlet med andre folks betalingskort online. Svindel online er et ret sammensat fænomen og kan dække over mange forskellige artede handlinger, der er mere eller mindre udspekuleret og avanceret i deres udførsel. I interview med de unge kan man se, at det dækker typisk sådan noget som betalingskortmisbrug, men også handel med hælervarer online og svindel med f.eks. bitcoins, der bliver diskuteret og eksperimenteret med. Igen kan vi se, at også på de mere online miljø, altså mainstream online miljøer, der forekommer der også svindel online. Det er blandt andet i lukkede Facebook-grupper, hvor der bliver handlet med varer, særligt hælervarer, men hvor der også er eksempler på, at der blev diskuteret for eksempel sådan noget som svindel med bitcoins. Den sidste type af IT-kriminalitet, der bliver identificeret i den undersøgelse her, er salg af stoffer, og der kan man se, at blandt de 49.000 unge, der er der 18% af de unge, der har prøvet at ryge has, og 5% af de unge har prøvet andre stoffer, som f.eks. MDMA, amfetamin, LSD og lignende. Hvis man ser alene på dem, der har købt de her stoffer, som jo er en mindre andel, jamen så kan vi se, at blandt dem, der har købt has, der er der 3%, der har købt has på de sociale medier, og blandt dem, der har købt de andre stoffer, er det 13%, der har købt på de sociale medier. Det er vigtigt at være opmærksom på, at det her er en mindre gruppe, så ud af de her 49.000, så er det altså de her mindre grupper, som jeg har angivet ude i siden, som har købt på de her sociale medier. Men igen, på de her mere mainstream online miljøer, som for eksempel Facebook og Snapchat, der forekommer der altså også salg med narkotika. Et eksempel kan være på Facebook, hvor det typisk vil være lukkede grupper, og også ofte skjulte grupper, men får man først adgang til de her grupper, og bliver man en del af de her grupper, jamen så vil man kunne blive eksponeret for salgsannoncer, hvor at der bliver beskrevet, hvad der for eksempel er til salg, og hvis man så er interesseret, så vil den unge typisk tilgå sælger via en privat messenger-tråd eller en anden form for applikation, hvormed det så kan aftales nærmere, og typisk vil stoffet så blive udleveret i form af et fysisk møde i den sidste ende. Så hvis vi lige summer ud, så kan man sige, jamen, i 2016-undersøgelsen, der kan vi se, at der forekommer forskellige typer af online kriminalitet. Det er primært ulovlig billeddeling, og så også hacking og cracking. Det er i hvert fald det, vi kan se, der er flest af de unge, der har begået.
men det er 5%. Så man kan sige, selvom det her det forekommer, så er det noget, der tyder på, at det er relativt få, der er engageret i den her type af online kriminalitet. Så derfor vil vi også allerede nu kunne sige, at langt de fleste unge begår hverken online eller offline kriminalitet. Men hvem er de unge så, der er i risiko for at blive engageret i den her kriminalitet? Jamen ifølge undersøgelsen, så kan vi se, at der er et stort overlap mellem offline eller traditionel kriminalitet og online kriminalitet. Det er både i forhold til, hvem der begår det, men også omfang. Så jo mere traditionel kriminalitet, jo mere online kriminalitet. Vi kan også se, at det er mange af de samme faktorer, der gør sig gældende, altså forhold, der er overrepræsenteret blandt dem, der begår kriminaliteten, sammenlignet med dem, der ikke begår kriminalitet. Det er en lavere grad af selvkontrol. Vi ser også en dårligere trivsel, særligt det er at blive mobbet meget, men også at man taler sjældnere med sine forældre. Der er også noget, der tyder på, at man udviser en højere grad af risikoadfærd, målt på, at man ofte har drukket sig fuld, dyrker usikker sex og daglig ryger. Og så kan man se, at der også er et overlap mellem det at være offer og være gerningsperson i forhold til kriminaliteten. Og det gælder sådan set både offline og online kriminalitet. Og det sidste, der er identificeret her, det er det at være dreng. Og vi har jo vist, at i forhold til den traditionelle kriminalitet og ungdomskriminalitet i det hele taget, der er der en overrepræsentation blandt drenge, men det er det altså også i forhold til den her online kriminalitet. Det her mønster er sådan set ikke unikt dansk. Det kan man også se i udenlandske undersøgelser. Der er blandt andet en hollandsk undersøgelse, der også kigger på unge mellem 12 og 17 år, hvor det, de også identificerer, det er, at der er et vist overlap i forhold til traditionel kriminalitet, og hvor det også bliver peget på den her lavere grad af selvkontrol, men hvor det også bliver nævnt det at have kriminelle venner eller venner, der begår kriminalitet, som en risiko for, at man selv engagerer sig i online kriminalitet. Så meget tyder altså på, at en del af de her forhold, som vi kender fra den traditionelle kriminalitet, også har en eller anden forklaringskraft, når det kommer til kriminalitet online. I interviewen med de unge har forskerne forsøgt at få en fornemmelse af, hvordan er man endt i den situation, hvor den her online kriminalitet opstår. Og der er der meget, der tyder på, at der er to poler i forhold til de unges vej ind i online kriminalitet. På den ene side er der nogle unge, som har begået svindel, køb og salg af stoffer, massiv og systematisk billeddeling, hvor at det noget, der tyder på, at flere af de unge her begår forskellige typer online kriminalitet, måske også offline kriminalitet, og meget tyder også på, at en del af de her unge allerede er integreret i en eller anden form for kriminelt netværk eller kriminelt miljø, når de går ud og begår online kriminalitet for første gang. En helt anden type af unge, eller den anden pol, er unge, som har begået typisk ulovlig billeddeling i de her venskabsgrupper, hvor det er foregået mere uformelt, eller hvor man har downloadet et mindre omfang til eget forbrug. Og her er der noget, der tyder på, at mange af de unge her ikke er engageret i andre typer af kriminalitet, og ikke en del af noget kriminelt netværk. Så her peger undersøgelsen på, at der måske forekommer det, man kan kalde en form for digital glidning, at man bevæger sig fra nogle lovlige aktiviteter over i nogle ulovlige aktiviteter. Da mange deler billeder med samtykke, hvilket er lovligt, eller downloader, hvor det ikke er beskyttet copyright, så kan man sige, så kan man bevæge sig fra noget lovligt over i noget ulovligt, som kan forekomme mere eller mindre ubemærket hos de unge. Enten er de ikke bevidste om det ulovligt, eller de er ikke opmærksom på det i situationen, eller de synes måske det er svært at sætte grænsen mellem, hvor er det lovligt over for det ulovlige. Det er vigtigt at sige, at det her det repræsenterer jo to grupper, der også repræsenterer hver sin ekstrem i forhold til de unges tilgang til den her kriminalitet. Så der ligger jo selvfølgelig også ting imellem det her, men det er i hvert fald to grupper, der bliver identificeret i undersøgelsen. Så man kan sige, med digitaliseringen af vores samfund, en højere grad af digitaliseret infrastruktur, vi køber ting online, der sker økonomiske transaktioner, vi kommunikerer online, jamen der er der også opstået nye muligheder for kriminalitet. Vi kan se, at informationsteknologierne, internettet, de sociale medier, jamen de har muliggjort nye måder at begå kriminalitet på, og også nye typer af kriminalitet. Vi kan også se, at det har muliggjort nye måder at skabe netværk på og komme i kontakt med kriminelle miljøer på. Det på trods, så kan man sige, at så er det jo heldigvis relativt få af de unge, der er engageret sig i det her. Jeg vil kort lige her til sidst komme ind omkring, hvordan kan vi så se i forhold til forebyggelsen. Jamen, hvis vi ser på praksis, så kan man sige, at der eksisterer mange aktører og mange tiltag, hvor man forsøger at gøre en forskel. Det er typisk undervisning, oplysning, kampagne og rådgivning. Det kan være til børn, unge, forældre, fagprofessionelle og lignende.
I hvilket omfang de her indsatser er effektfulde, eller er der nogen, der er mere effektfulde end nogle andre, det ved vi strengt taget ikke, da det mig bekendt ikke forelægger nogen systematisk evaluering af de her danske tiltag. Men vi kan håbe på, at det virker, og et af de punkter, der har været meget fokus på i de senere år, har jo været ulovlig billeddeling. Det var sådan set både før Umbrella-sagen, men bestemt også med Umbrella-sagen og efterfølgende. Og her har SSP-samrådets fagudvalg for digital dannelse udgivet en rapport i september 2020, hvor man kan se, at andelen af unge, der har begået ulovlig billeddeling med ungeprofilundersøgelsen 2017, sammenlignet med unge med ungeprofilundersøgelsen 2019, så er der i hvert fald indikationer på, at der skete et fald i den her ulovlige billeddeling, hvilket man kan håbe på jo er et udtryk for et reelt reducering af det her problem, og at det er en del af alle de her tiltag og aktørers arbejde, der har været med til at gøre en forskel i den sammenhæng. Men i det hele taget, når vi bevæger os ned i forskningen, eller vi ønsker at få en klarere syn for, hvad er det, der er effektfuldt i forhold til at forebygge de her typer af online kriminalitet, så synes det at være ret begrænset, hvad vi finder frem til. Meget tyder på, at vi er inde i et ret nyt forskningsområde, der også er delt ud på mange forskellige forskningsdiscipliner, og ikke bare kriminologien. Meget tyder på, at der er fokus på at prøve at forstå, hvad det er overhovedet, der er på spil her. Hvordan kan vi forstå problemerne? Hvem er offerne? Hvad er konsekvenserne for offerne? Hvem er det, der engagerer sig i det? Hvad er det for en risikofaktor? Lidt i stil med det, jeg har været inde omkring. Men når vi ser på, hvem har udviklet indsatser, der systematisk er udviklet, implementeret og efterfølgende evalueret med henblik på at kunne vurdere deres effekter, så forekommer det altså at være mere begrænset, hvad der findes derude i dag. Et af de områder, hvor der er forsket mere i, er det, man kan kalde online mobning. Og her er der også studier, der viser, at der er evidens for, at det her kan have positive effekter, både i forhold til at begrænse dem, der udøver online mobning, men også andelen af unge, der bliver udsat for mobning. En anden type af indsatser, der også er blevet forsket i, det er indsatser, der har mere fokus på, skal vi sige, sikker adfærd online, hvor man har fokus på at gøre de unge opmærksom på online risici med henblik på, at de hermed igennem skulle reducere deres risikoadfærd og derfor også reducere risikoen for at blive udsat for kriminalitet eller online misbrug. De her studier peger på, at man godt kan se, at der sker en effekt i forhold til de unges viden om online risici, men det er ikke altid, at det er det samme som, at de også ændrer deres risikoadfærd. Så derfor er en del af anbefalinger fra de her studier, blandt andet, at man har fokus på at se, hvordan kan man understøtte også en adfærdsforandring, så den matcher ligesom den her nye risikoviden. Og her peger man blandt andet på, at det vil være relevant at tænke forældre og andre voksne ind, altså få forældre klædt på til at kunne indtage effektive strategier til at gå i dialog med de unge og dermed understøtte den her adfærdsforandring. Så for at summe op her til sidst, så vil jeg sige, jamen altså, det undersøgelsen her peger på, det er, at der er relativt få unge, der begår online kriminalitet. Vi kan også se, at der er et væsentligt overfald imellem online kriminalitet og traditionel kriminalitet, og det er også mange af de samme faktorer, der gør sig gældende, særligt det her med en lavere grad af selvkontrol, men også trivsel i form af, at man er blevet mobbet og lignende. Så meget tyder altså på, at vores fokus på at forebygge ungdomskriminalitet i det hele taget, og den her tidlige forebyggelse, fortsat er rigtig relevant, også ind i forhold til de her online sammenhænge, altså at forebygge, at man overhovedet påbegynder kriminalitet, eller at man begynder at indgå i nogle venskabsgrupper eller lignende, hvor kriminalitet bliver en del af de aktiviteter, man beskæftiger sig med. Samtidig er det også vigtigt at have fokus på at forebygge, ikke alene igennem at have fokus på udøver, men også ofre, altså at man lærer og gebærder sig sikkert på nettet, og det skyldes jo også, at online-kriminaliteten ikke kun begås af den danske ungdom, men også er global i sin karakter, så det her med at blive snydt i fupbutikker eller at man får phishing-mails eller lignende, altså der er meget, der tyder på, at det at oplyse og blive mere bevidst om, hvad er det for en online-risici, det er, og hvordan kan vi navigere udenom dem, at det også kan være relevant i forhold til forebyggelsen af online-kriminalitet. Så jeg skrev fokus på forældreinvolvering, og det skyldes, at vi fra kriminologien jo ved, at forældrenes viden om deres børns gøren og laden, hvem de er sammen med og lignende, kan være en beskyttende faktor i forhold til at begå kriminalitet. Og det har vi en antagelse om, at det også kan have en betydning i forhold til online kriminalitet eller i det hele taget risikoadfærd online. Det er der både studier, der indikerer, og
Og det vil også være naturligt, så derfor er vi også i gang med at få undersøgt det her nærmere med en undersøgelse, hvor vi håber på at blive klogere på, hvordan forældre kan involvere sig i deres børn og unges digitale liv, men også agere en form for beskyttende faktor i forhold til deres unges adfærd online. Og den her undersøgelse har vi en forventning om, er klar med udgangen af, eller undskyld, med primo 2021, så det skulle gerne være her i starten af det nye år. Men med det her, jeg har nævnt nu, og med den undersøgelse, jeg har nævnt, der kan man sige, der har vi taget det første spadestik, men der er stadigvæk meget, vi ikke ved, også når man kigger ind i den internationale forskning. Eksempelvis kunne man sige, jamen hvad betyder det, at det foregår i en digital i sig selv? Altså hvad betyder den digitale kontekst? Og der er der noget, der tyder på i forbindelse med det forskningsområde, der hedder cyberpsykologien, at der har man identificeret noget, man kalder en online disinhibition effekt, eller det, man måske på dansk kunne kalde en online hæmningsløshed, hvor der er noget, der tyder på, at det at agere i en digital kontekst, hvor man er anonym, gør, at man kan have en tendens til at sige eller gøre ting eller bevæge sig steder hen, man normalt ikke ville have gjort. Så det kunne være interessant at få mere viden om, hvad betyder det her, den her digitale kontekst i sig selv i forhold til at forstå online kriminalitet og risikoadfærd på nettet. Det vil også være relevant at få mere viden omkring, hvordan vores online aktiviteter, hvilken betydning har de, altså det vi bruger nettet til og det vi engagerer os i. Her har jeg skrevet gaming som et eksempel, ikke for at shame gaming, men gaming er også et sted, hvor der sker, hvor der også er økonomi og dermed også eksempler på, at der kan forekomme gambling-lignende tendenser og lignende. Så igen, hvis man både har fokus på, at man kan ende i en risiko, altså en digital glidning over i noget, der ikke er lovligt, men også at man kan blive udsat som offer for kriminalitet, så kunne det være interessant at få mere fornemmelse for, hvad er det for nogle aktiviteter, der kan være forbundet med en højere grad af risiko. Og sidst, der vil jeg sige, at det vil selvfølgelig også være relevant at få en endnu dybere forståelse for de enkelte typer af online kriminalitet, og ikke online kriminalitet som sådan en bred kategori. Men hvis vi skal tænke i forebyggelse, få en dybere forståelse for, hvordan er det egentlig, den her billeddeling foregår, hvad er det for nogle sociale dynamikker, der er på spil, for at kan tænke og udvikle i forebyggende tiltag. Og sidst, men ikke mindst, vil det selvfølgelig også være relevant, at vi får mere viden om effektiv forebyggelse, og det er da også noget, der tyder på, at der er mange aktiviteter inden for forskning, men det er altså stadigvæk et relativt nyt forskningsfelt, som vi håber på at blive klogere på med tiden. Det var ordene fra mig, så jeg vil sige tak for opmærksomheden, og at I selvfølgelig er meget velkommen til at kontakte mig på min e-mailadresse her. I er også meget velkommen til at gå ind og kigge på DKR's hjemmeside, hvor I vil kunne få mere viden omkring både den her rapport er tilgængelig også i en kortere udgave end den lange rapport, og I vil også kunne se mere bredt omkring IT-kriminalitet. Og til sidst har jeg så valgt at nedskrive nogle undersøgelser eller nogle referencer på nogle undersøgelser omkring nogle af de her problemstillinger, som er lavet af forskere og som er tilgængelige, så hvis man skulle have interesse i at dykke endnu længere ned i det, så er muligheden for at gøre det med nogle af de referencer her. Tak for det. Godt, jamen der er stillet nogle spørgsmål her. Der er blandt andet en, der spørger, om du ved, hvilke aldersgrupper der er tale om i forhold til de 5% af unge, som deler billeder. Nej, det kan jeg desværre ikke svare på stående fod. Jeg er sikker på, at hvis man går ind og kigger som sagt på den seneste undersøgelse, som jeg nævnte, som SSP-samrådet har udgivet, hvor man kigger på ungeprofilundersøgelsen 2017 og ungeprofilundersøgelsen 2019, der mener jeg, at den er opgjort lidt på andelene på de forskellige alderstrin. Så det vil nok være mit bedste bud at prøve at gå ind og kigge på det. Og der vil man, og den er også refereret på i de her referencer, så den skulle være let tilgængelig inde på nettet. Men det vil jeg være min anbefaling i den sammenhæng. Jeg har ikke lige tallene på stående fod. Der er en anden, der spørger, om tendensen er stigende i forbindelse med svindel med betalingskort blandt unge? Det ved jeg desværre heller ikke noget om, det er stigende, fordi mig bekendt så er det her det er nogle spørgsmål, der er indgået i ungeprofilundersøgelsen, men jeg har ikke set andre, der har prøvet på at kigge ind i det her med de nye ungeprofilundersøgelser, men det vil selvfølgelig være en interessant viden. Men jeg ved, at der har været meget fokus både i medierne, og det er også blandt politikerne på det her særligt med muldyr, altså at unge bliver brugt i forbindelse med hvidvaskning af penge i kriminelle miljøer, hvor de enten ikke er bevidste om det, eller de har følt sig presset til det. Så der er i hvert fald en
dele af den her online svindel, hvor der er fokus på, at unge de bliver udnyttet. Ja. Og et spørgsmål, jeg tror vi skal tage et sidste spørgsmål her, der er en der skriver, at tallene er jo 4 år gamle, som du også selv har nævnt. Er der nogle nyere undersøgelser i forhold til en dansk sammenhæng af, hvordan unges online kriminalitet er og har udviklet sig, ved du? Ja, jamen det havde jeg også tænkt, men det viser sig, at den her, hvor man ligesom samler op på ungdomskriminaliteten, der er der meget, der tyder på, at det er der ikke. Det her det er ligesom det nyeste, men da mange af informationerne indgår fra ungeprofilundersøgelsen, så er det jo udgivet nogen senere hen, så det vil være interessant at prøve at se, om man kan få nogle nyere tal på det her i forhold til de her ting. Men nej, desværre, så er det her det nyeste, jeg har kendskab til, hvor man kigger bredt på den. Godt. Jamen, tak for det, og for et spændende oplæg. Vi tager pause igen. Vi er lidt før færdige, så det er jo fint. Der er lidt ekstra god pause til, og jeg lige strække benene, og så starter vi op igen om et godt kvarters tid. Tak for nu.